Heldig at stå her i dag sammen med Carlo og Bertram nede fra Væksthuset. Er det også rigtigt? Yes, det er der i går. Og velkommen til, og tak fordi I alle sammen er kommet i dag til indvielsen her af vores nye trafiklejeplads. Ja, så kan I godt sammen. Bum. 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 Er du sjov, det her? Det er sjovt. Jeg giver sådan lidt.